Svend Lund? Ja. 0-0 mod Hobro. Ja. Kan du ikke lige runde kampen af? Jo, men altså, det er vel sådan, som det er. Første kamp, det kører ikke alt for godt, og der er ikke så meget flow i spillet, men der er lidt chancer i begge ender. En 1-1 eller en 2-1 til os, så det også havde været fint nok, men altså. Der var mange, der kom i spil, og det var det handlede om. Og du får lov til at sætte endnu flere spillere i weekenden, når I møder Horsens på udebane. Hvad bliver det for en kamp? Jeg tror, det bliver lidt af det samme. Jeg kender ikke så meget til Horsens, så må vi se. Men jeg tror også, vi skal koncentrere mig selv til at starte med her. Udover meter i benene, hvad er det så, gutterne skal have fokus på? Ej, vi skal køre lidt videre med vores defensiv, sådan vi ved, hvordan vi skal stå, når det rigtig går løs. Og så skal vi se, om vi ikke kan få kontramaskinen i gang. Hvem skal score målet for jer på lørdag nu, når det ikke lykkes sidste weekend? Jeg tror, Michael Bachmann, han kommer i gang, for at være helt ærlig. Det glæder vi til at se, Svend. Ja, tak. Hvor mange dage var det, du skulle lave weekenden?